vi har Mikko her. Ja, Mikko, han er en rigtig Dario. Han er en rigtig Dario. Ja, han vil ikke i seng. Nej. Så vi har tænkt os at løse problemet på flere forskellige måder. Ikke Mikko. Ja, så fordi at sidste gang du kom i seng, der var klokken altså 2 om natten. Hvad var den? Ja, den var 2 om natten, kammerat. Og jeg sad deroppe og kunne næsten ikke hænge sammen, og du sad og jublede helt klart. Altså, 2 om natten? Ja. Jamen, kan man ikke få et ur til papegøjer? Jo, det kan man godt, men vi har bare et problem. At du spiser sgu viserne. Spiser vi? Ja, du spiser viserne. Kan man så ikke få det digitalt? Jo, men ser du, det er et problem med, at der er sådan nogle batterier i. Det er nogle meget, meget, meget farlige batterier. Og det er ikke så godt for papegøjer. Nu har jeg det, sagde Mikko. Vi bygger et solur. Ja, det er smart. Det er rigtig smart. Ja. Og så kan vi sætte det op der, sådan lige ude på min terrasse, så kan vi sætte soluret der. Ja, men hallo Manse, vi har et problem du, fordi om aftenen, så er solen gået ned. Nå, sagde Mikko. Det vidste jeg ikke. Ja, vi har da det der ovenbelysning ovenpå. Det er rigtig smart. Ja, ved du hvad så? Jeg har en idé, sagde Mikko. Vi sætter soluret der, og så kan vi bare dreje skiven til det passer. Og så klokken 9:30, der er det morgenmad. Yes, så skal vi have morgenmad. Og så et øjeblik efter, så kan jeg sætte soluret til klokken 12. Og så er det frokost. Og så skal der snaps på bordet. Ja, og inden jeg ved om, og jeg har siddet og slået mave, så kan vi dreje uret til klokken 7. Og så er der aftensmad med frisk vand. Ja, den er god, Mikko. Den er god. Så gør vi ja, så gør vi det. Men ser du, så løber vi sgu hurtigt tør for foder, hvis du spiser morgenmad og frokost og aftensmad og frisk vand i løbet af sådan der. Så løber vi meget hurtigt tom for mad. Ja. Så jeg har en meget, meget bedre idé. At du sådan, uden at være sur, uden at være Dario, så prøver du på at gå i seng, når klokken den er den er 9 stykker. Ikke? Ja. Hvad siger du til det? Hvad siger du til det? Er det en aftale? Ja, så prøver vi det, Mikko. Ikke? Okay.